Hej, jeg er Helle Beyer. Mange ved ikke, hvorfor de ikke trives, eller hvorfor livet på den ene eller den anden måde er en daglig kamp. Måske ved du, at det kan hænge sammen med noget, der er sket tidligere i dit liv. Du har måske søgt behandling eller gået i et psykoterapeutisk forløb, men du er måske endnu ikke helt lykkes med at finde nøglen til mere vedvarende ro i kroppen og i følelserne, eller til at få mere klarhed i tankerne og adgang til de ressourcer, du egentlig har. Det er dokumenteret, at langtidskonsekvenserne, det der også kaldes senfølgerne fra de traumer, vi har oplevet, de kan forme hverdagen og følge os resten af vores liv. Vi trives ikke, vi lider af angst eller depression, vi er ensomme. Senfølger kan komme til udtryk på utrolig mange måder og er ofte den grundlæggende årsag til forskellige psykiske og fysiske sygdomme. Sagen er, det der ofte sker, det er, at oplevelser og opvækstvilkår, det kan være så voldsomme eller bare så uhensigtsmæssige, at vores medfødte overlevelsessystem det aktiveres for at finde en måde, vi kan overleve på. Det er det, du måske kender som kamp, flugt eller frysresponsen eller fight, flight, freeze. Heldigvis har vi et super godt forsvarssystem, der hjælper os til både fysisk og psykisk overlevelse. Men problemet med senfølgerne, det opstår, når hjernen og nervesystemet fortsætter med at fungere i et overlevelsesmode, og for eksempel hele tiden aktiverer angst som en advarsel til os om, at noget ikke er okay, selv når alting egentlig er okay. Eller for eksempel i perioder aktiverer depression som en beskyttelse, som om vi igen overlever noget, der er alt for overvældende, selvom vi egentlig i dag er voksne og godt vil kunne klare den udfordring, vi aktuelt står overfor. Nøglen til at åbne vejen til heling af de gamle traumer, det ligger i en bedre regulering af det autonome nervesystem. Det omfatter forsvarsresponserne, men også dit sociale nervesystem. Det er en forholdsvis ny viden, som jeg har lært om fra en amerikansk kvinde, der hedder Pat Ogden. Hun har sammen med nogle andre været med til helt at ændre traumebehandlingen, sådan at vi i dag kan overvinde små og store traumer. Vi kan ikke ændre det, der er sket, men vi kan regulere og opdatere den indre overlevelsesrespons, så den passer bedre til den alder, vi har i dag, og det liv, vi lever i dag. Ved at deltage på traumegruppe 1, kan du lære om din indre overlevelsesrespons. Du vil få indblik i, hvordan dit forsvar fungerer, og opdage, hvad der fastholder dig i dine senfølger og symptomer fra traumatisk stress. Du vil lære at regulere dit nervesystem, så du igen kan, eller nu kan begynde at leve det liv, du ønsker. I udviklingen af traumegruppe 1 har det vigtigste for mig været at skabe et forløb, som alle kan deltage i, hvor du ikke bliver destabiliseret, fordi dit forsvar bliver trigget. Du skal ikke fortælle om det svære, der er sket i dit liv, og du skal heller ikke lytte til andre, der fortæller om det svære, der er sket i deres liv. Du kan finde mange flere informationer om forløbet her på hjemmesiden. Du er også velkommen til at ringe til mig. Det er mig, der er terapeut og gruppeleder på forløbet. Jeg håber, vi tales ved.